Med hensyn til min baggrund, så tror jeg, at jeg startede med at læse statskundskab i 92, efter jeg først havde forsøgt at blive jægersoldat, og sådan ting at være havnearbejder, og jeg vidste godt, at det skulle være akademiker i gang måske, men i hvert fald, noget der irriterede mig frygteligt at læse statskundskab, det var den her med, at, at der ikke var noget, der hedder objektivitet. Det mødte jeg konstant, og med professorer og så videre, det, og det nægtede jeg simpelthen at indordne måneder, så jeg holdt det ved hele vejen igennem. Og så forsøgte jeg at finde al den litteratur, jeg kunne finde, både inden for samfundsvidenskab og inden for naturvidenskab, i forhold til, hvordan man skal forstå objektivitet. Og det er indtil, at jeg har et fagbibliotek på 10-15.000 fagbøger. Så jeg har læst og ledt efter de bedste argumenter. Det skal vi ikke snakke om i dag, men det er bare for at sige, at jeg kan blive rigtig hisig, hvis der er sådan, der er noget, der siger, at man ikke kan objektivitet, så kan jeg slet ikke stoppe igen. Så. Men det er jo helt almindeligt. Det jo handler om, som også Marx sagde, det er jo et empirisk spørgsmål, om det er sandt, det man siger. Så der er noget udgangspunkt, man siger, det ved jeg ikke. Hvordan kan man så være lærer? Det kan jeg ikke forstå, man kan. Det synes jeg heller ikke, man kan. Man er nødt til at tage ansvar for de studerende, det de lærer, det er sandt. Men det, der er en total uansvarlighed i hele systemet, og nu har man så også puttet dem ned i højbeskolen, og de skal bare have gruppeterapi, og hvad det er. Nå, hvad hedder det? Jeg skal bare sige, at er der nogen herinde, der har læst mine artikler? Nogle af mine artikler? Jeg støtter lige der. Jamen, det er bare for at vide, om de kender noget af det, jeg har lavet. Fordi at, jeg tror ikke, jeg kan få nogle artikler i nogen af hverken i personen eller politikken. Jeg har i hvert fald forsøgt nogle kronikker, men de er aldrig kommet i. Og jeg er så kritisk, så ja, jeg har nogle studerende gang, de griner der gang, jeg vil sige, at de bruger fuldstændig sammen med grine, de kunne slet ikke tage det. Så det regner jeg ikke med, at jeg kommer til at skrive nogen til en af de aviser der. Så skrev jeg en artikel på Kommunikationsforum sidste år omkring amerikanske medier eller deres indflydelse, politiske indflydelse i Europa og hvordan det går igennem medierne helt ukritisk. Og den endte med at blive læst over 100.000 på Kommunikationsforum, fuldstændig ukendt sted. Så begyndte jeg at skrive, for jeg ville gerne prøve at skrive en avis, så var arbejderen faktisk åben for det. Og så havde jeg skrevet et par artikler her i år, blandt andet en om Grækenland. Jeg fulgte Grækenland meget tæt i 2015, og det var der faktisk, altså, jeg sagde mit arbejde op for et par år siden for at skulle passe for os. Vi har nogle adoptivbørn, jeg skulle være hjemme med vores lille dreng, og så skulle jeg fik lov til at skrive min kone. Så det var mit held, at han havde behov for, at jeg kunne gå hjem, for så kunne jeg ligesom gøre de ting, jeg ville. Jeg regnede med, at jeg skulle skrive sociologibøger og artikler, men jeg begyndte at følge ned i Grækenland, og så blev jeg så grebet af, hvor fuldstændig forfærdeligt det der skete i Grækenland, og fuldstændig falsk medier og politikere, de repræsenterer. Så jeg endte med at sidde dagligt og følge med der, indtil det så var slut i 2015, sommeren der, da Galbert han tog hjem, og ja, og Grækenland, de var døde, kan man sige, som nation. Og det har jeg gået med i hovedet i 2 år, jeg skrev sådan en artikel om her i marts, men den blev kun læst af 2500 mennesker. De siger nu om, arbejderne er en rigtig, rigtig god avis, men jeg tror simpelthen ikke, der er nogen, der læser den. Oh. Ja, men hallo, jeg siger bare, i forhold til, hvad den burde læse, den er ekstremt god. Ilde, men god. Jeg tror, at grunden til, at jeg måske har haft det lidt anderledes end så mange andre, det er, at på forhold til universitetet, så det var det, jeg var gammel, da jeg startede der. Jeg havde været soldat som tak med mor og så videre. Jeg har altid været meget stædig. Og så fordi, at jeg havde en meget, meget dygtig morfar, som der ikke var uddannet nogen, men han var tillidsmand på jernbanerne, og han havde en meget, meget stærk socialdemokratisk tilgang af den bedste slags. Jeg kan ikke være uenig, men i hvert fald af den bedste slags, da de fandtes. Så han lærte ligesom min familie, min far og så også mig, hvordan samfundet hang sammen. Og gik til Folk Fremads Kulturbibliotek, jeg afløb alle hans bøger der, og der gik til Poul Henningsen forelæsninger på universitetet osv. Så det var jeg ligesom puttet ind ved, sådan hænger verden sammen. Og så voksede jeg op omkring Gellerup, og i omkring Gellerup. Så da jeg begyndte at læse sociologer, der mente, at den sociale arv ikke fandtes mere og sådan nogle ting, så var jeg altså rimelig godt immun mod sådan noget pisse, ikke? Altså, det er jo simpelthen dig. Ja, jamen, jeg skal ikke få mig startet. Jeg bliver simpelthen så sur. Nej, men det er jo helt forfærdeligt, ikke? Altså, jeg har så også været folkeskolelærer nogle år, fordi jeg forsøgte at få PhD'er, men de ville selvfølgelig have det kan mig. Men der var altså folkeskolelærer i 3,5 år, blandt andet også for nogle af de mest vanskelige unger i Bramming på det tidspunkt. Og der kunne jeg jo snakke med de gamle lærere, de sagde, Lars, du har nu dem her, vi havde jo forældre på 20 år siden osv. Så jeg har både teori og praksis på de her ting. Så da jeg fandt Bourdieu på studiet, for
det har nok været i 95 eller sådan noget, der var jeg fuldstændig fanget ind, fordi han forklarede virkelig den sociale verden, og han talte for objektivitet osv. osv., og han er fuldstændig Einstein i min verden. Der er ligesom Marx, Max Weber, og så Bourdieu i min verden. Men så for et par år siden, der faldt jeg altså over det her græske noget, hvor fuldstændig falsk det var, og forsøgte at forstå også, hvorfor det var, det gik så galt i Grækenland. Og der blev jeg fanget ind af nogle folk, der hedder moderne pengeteoretikere. Og de kunne simpelthen forklare de her ting meget, meget skarpt. Og det var så den ene ting. Den anden ting, det var, at de argumenterede for, at man kunne afskaffe arbejdsløshed på en uge i et samfund, hvis man har sin egen mønt. Og jeg blev fuldstændig fascineret. Jeg tænkte, det her, det er simpelthen for vildt. Altså, jeg smilte en hel måned, jeg kunne ikke lade være igen, fordi der var faktisk nogen, der sagde, at arbejdsløshed, det var ikke robotter, det var positivt osv. Nej, det var virkelig konstruktivt. Og så sidste sommer, på den sommerferie, der læste jeg en bog af en, der hedder Mosler, der hedder De syv dræbende EU's synder i økonomisk politik på engelsk, og jeg tænkte, den skal simpelthen bare oversættes. Og den er blevet oversat her for en 3 uger siden, og den er lige kommet nu, og den er blevet anmeldt, at jeg arbejder i dag, for det skal være løgn tilfældigvis. Ja, det er jo en kommunist, hun er ikke helt tilfreds, hvad Karin, der har skrevet en anmeldelse, jeg har snakket med hende om det. Vi er ikke helt enige, men hun er også meget positiv over, at han går meget skarpt imod de her myter, der ligesom legitimerer den økonomiske politik, vi har i dag. Så den kan altså findes. Og den er i mine øjne, og som sagt, jeg har 10.000 bøger. Det er den mest spændende bog, jeg nogensinde har læst. Det mente jeg også, inden jeg fik den oversat. Hvad hedder det? Ja, vi skal selvfølgelig bare sige, stille spørgsmål og sige noget til mig. Jeg regner med, at der er nogen, der vil sige, hold kæft, du er langt ude, Lars. Ikke også, det regner jeg med. Så det siger jeg bare. Men altså... Hvad er nu, hvis det ikke sker? Ja, men så har jeg gjort noget forkert. Nej, men altså, nu for eksempel, det sidste, jeg skrev om, det er Syrien. Jeg har sendt et timevis, 2-3 timer hver dag, og forsøgt at finde ud af, hvad der skete i Syrien, ud fra de medier, der har været. Og det har jeg gjort i flere år. Og jeg vil sige, det tog mig et års tid, inden jeg begyndte sådan at turde skrive en artikel om den, der gik imod de her ting, og den skrev som sagt sidste år, jeg læste 100.000. Så her i år har jeg så skrevet en lidt længere artikel, jeg tror jeg har 115 noter med 5-6 referencer på hver. Og det er bare et lille udsnit af det, jeg har været igennem, jeg har også lavet en hjemmeside. Det er bare for at sige, at når jeg siger noget, så har jeg undersøgt det. Jeg har altid masser af links. Men nu kan I jo se, hvordan jeg forsøger at argumentere her i dag, de ting, som jeg vil sige. Yes. Det er lige det, jeg har sagt her. Yes. Jeg er meget, meget begejstret for Wittgenstein. Han var også en rigtig super fætter. Ikke også, det der med meget, meget seriøsitet omkring, når man forsøger at skal sige nogle ting og mene nogle ting om noget, jeg synes, man har det ekstremt ansvar. Og det er især oplagt, når det er, at man har noget kontroversielt. Ikke? Hvis man vil gå imod, hvad alle medierne siger, så er man nødt til at være rigtig godt klædt på. Og hvis jeg har 115 noter, hvis der så er én note, man kan stille spørgsmål sammen med, så er den, de hopper over alle sammen. Det ved jeg godt. Det er sådan, det fungerer. Der er ikke nogen, der ligesom... Altså, jeg har diskuteret, og jeg melder jævnligt journalister fra på min Facebook, fordi jeg kan simpelthen ikke holde dem ud. Danske journalister, Men er det ikke deres opgave netop at stille spørgsmål? Hvis der er et sted, man kan se kniven ind, så skal man se kniven ind. Jo, selvfølgelig helt grundlæggende. Jo, selvfølgelig er det. Det man kan sige, når jeg for eksempel skriver om Syrien eller Grækenland, hvor jeg siger, at man har vendt verden fuldstændig på hovedet, så i stedet for ligesom at anerkende, der er en pointe, når jeg har 114, de har jo ikke fundet nogen, der er, men altså, så jeg har lige der 114-15 noter, der peger alle sammen i retning af, at det her det er helt skævt. Så i stedet for at sige, kan det være, at vi måske skulle interessere os for nogle af de her andre noter, der peger på noget, vi ikke vidste i forvejen, nej, så kaster de sig over den, der måske kan beholde dem, holde dem fast der, hvor de er, nej, uden at lære nyt. Men det tager lang tid, og jeg vil sige, det her med Syrien, altså det tog også, det kommer det ikke til at handle så meget om i dag, før til sidst, fordi det er, der er ingen grund til at tage det mest kontroversielle lige nu. Men det sætter sig i ens hoved, når man ser det dagligt, mange forskellige, men hele tiden Assad er en morder og en monster, og han bomber, og jeg ved ikke hvad. Det er ekstremt svært følelsesmæssigt at gøre sig fri af. Og det har jeg så, det brugte jeg så rigtig lang tid. Ikke fordi det var en bevidst strategi, men fordi jeg lige så stille blev pillet ud af det der. Og det er da ikke nogen enkelte artikler eller enkelte foredrag, der kan rokke. Overhovedet, det ved jeg. Jeg har selv været der. Så det er sådan, de virker.
ting bliver gentaget. Det er ren Goebbels logik, altså, ja. De kommer på de samme medier, på forskellige medier med de samme meldinger, og i lidt forskellige versioner osv. Ligesom reklamebudskaber, så ender man med sådan et stille og roligt købte. Så det, jeg vil vise i dag, det er lidt med mediernes version af nogle udvalgte ting. Jeg skal nok komme til dem lige om lidt, hvad det er. Og så vil jeg prøve at vise, hvordan, hvilke ting de burde have sat sig ind i, inden de bragte de her historier. Og nu vil jeg lige nævne 5-6 punkter her, hvor jeg vil gå tilbage de sidste 20-30 år over ting, som vi har hørt igen og igen og igen og igen i medier, akademikere, politikere. Og det er simpelthen løgn. Simpelthen. Vi kan tage dem, og så må I meget gerne komme med indvendinger. Som regel, så bliver faktisk ved eneste, der kommer indvendinger, så bliver det bedre, ikke også forstå, at det svar, der kommer. Men sådan er det. Velfærdsstatens krise. Ikke? Det har vi snakket om, det har vi hørt om i mange år. Hvornår begyndte det? 20-30 år? Ja, ikke også? Hvad er argumentet? Nogen har et godt argument? Jeg har aldrig set et godt argument for det. Det findes simpelthen ikke. Men samtlige medier, politikere, journalister, konstant, de snakker om det her. Og det værste, det synes jeg jo egentlig, det er akademikere, at de bare fører den her frem. Hvordan skal man tænke velfærdsstaten? Pierre Bourdieu, han døde desværre i 2001, men han havde nogle kampskrifter i slutningen af 90'erne, og i en af dem, der snakker han om velfærdsstaten, og der siger han, at den måde, man bør tænke velfærdsstaten på i et historisk perspektiv, det er, at man bør sammenligne det, eller man bør betragte det som et civilisationshistorisk gode på linje med, Mozarts musik og Einsteins fysik. Det er simpelthen et højdepunkt af civilisation, velfærdsstaten. Ikke? Men nu har man lige talt om det i 30 år, som om, at det var en fejl, og nu skal vi videre-agtigt. Men for helvede, vi skal da videre den vej, ikke også? Men det er bare for at sige, I vil finde det i utallige lærebøger. Jeg har simpelthen ingen respekt. Der er ikke en, der tænker selv. Der er ikke en. Hvis I for eksempel så i Cervera i den her uge sidste uge, der var det rigtig gode Christian Weiss, direktør på Cervera, han var inde og debattere med Niels Plov fra Rockwoolfonden. Omkring, vi har ulighed i Danmark. Og det, der er jo det fantastiske, jeg kommer tilbage til de her tænketanke lidt senere, men de her tænketanke, som CEPOS er jo lidt unik i Danmark, de ved, hvordan de fungerer. De har nogle sindssyge radikale meninger. Ja? Helt herude. Og så har vi så, vi har ikke rigtig noget, vi har Enhedslisten, men vi har ikke rigtig noget rigtig den anden vej til at støtte imod. Så kommer der en eller anden, som er klog og siger, de der ekstremer, dem kan vi ikke bruge. Det sagde han direkte. Så han sætter sig lige midt imellem. Kan I se, hvad der sker? I stedet for, at han som forsker siger, CEPOS er sindssygt, og det er de jo, er det også i forhold til at indrette samfundet. Men i stedet for at sige det, så siger han, vi skal finde et sted midt imellem. Så hver gang CEPOS flytter sig, så flytter plov med. Ligesom Socialdemokratiet. Det kan du sige. Ja, det kan du sagt, ja, ja. Men nu snakker jeg bare med akademikere. Men selvfølgelig har du ret, men man kan sige, politiske partier, de følger sig af den samme grund, fordi det bliver så massivt, hvor, hvad kan man sige, holdningen er. Og så når de jagter stemmer, i stedet for at stå fast, så på den måde har du ret. Ja. Men jeg mener bare, det er meget, meget vigtigt at forstå, hvordan den her logik er med tænketanken. Da jeg underviste, jeg kom med et rigtig godt klip, der forhåbentlig virker her lidt, men det er slindelige for orientering. Jeg plejer at bruge det, jeg undervist. Det er 3-4 år siden, jeg underviste. Der gik altid ind på Danmarks Radios hjemmeside og så, hvor mange hits man kunne få på CEPOS. Hvor mange tror jeg, man kunne få? Bare for 3-4 år siden. Altså, hvor mange gange CEPOS havde optrådt på Danmarks Radio? Mange tusind. Ja. Over 1000. 100? Nej, over 1000. Ja. Men det er, og nu er det så stoppet, man kan desværre ikke se det mere, hvor mange det er. Men de er der jo konstant. Og hvad fanden er den faglige begrundelse? Der er ingen faglig begrundelse for, at de er der. Det er simpelthen, man tager et ideologisk fuldstændig langt ude. Ja, det er jo på grund af ressourcer. Tænk på, hvor mange ressourcer de har. Prøv at tænk på, hvor de har penge fra. Ja. Altså, de store virksomheder betaler til dem. Jo, jo. De rige mennesker betaler til dem. Og ressourcer, altså det betyder bare noget, det spil der. Altså, du jamen, det er med. Det er med. Servere er chanceløs. De har ingen ressourcer. Ja, de får nogle penge af fagforeningen, men altså ingenting i forhold til lærer.
Nej, det er rigtigt, men det er jo ikke, det er jo ikke et argument for, at Danmarks Radio skal bruge dem hele tiden. Nej, men du må forestille dig, som journalist, der altså, ja, ja. Du leder efter et eller andet god historie, hvis ja. Det går hurtigt. Ja, så det ligner for job der bagefter. Nej, men det er rigtigt, det er, ja. Hvad med globalisering og individualisering? Det er også både folk, der går på universitetet, og de har hørt det her, også i 20-30 år. Globalisering. Globalisering for helvede, det er jo en ideologi. Okay, der er nogen, der gerne vil, at vi ikke har, hvad hedder det, grænser, vi ikke har nationalstater, vi ikke har beskyttelse af arbejdsrettigheder, alle de ting, vi har kæmpet for. Det ønsker man ved at fremme. Men hvad har sociologer gjort? Giddens og Beck og Bauman, de snakker uha, globalisering, uha. De promoverer den, hvor de tror, de kritiserer den. Okay? Hvad med individualisering? Har I ikke hørt det? Det bliver så pisse individuelt. Okay? Samfundet bliver individualiseret. Der er en sjov lille ting, fordi at der er en fyr, der begyndte at læse samtidig med mig på Aalborg. Han er professor nu, og han hedder Michael Bide Jacobsen. Og han var meget glad for Sigmund Baumann, som I sikkert har hørt om. Og så Michael Bide der, han fortæller i en bog, at Sigmund Baumann, han vil også gerne skrive om individualiseringen i samfundet. Men så fandt han ud af, at Norbert Elias, og Marmar, han er en dygtig sociolog. Virkelig dygtig. Han har også skrevet den. Han har faktisk taget den her titel før ham, så der man kunne ikke bruge den. Men det sjove det er, jeg venner, at Baumann, han vil jo fortælle om individualisering i samfundet, okay? Norbert Elias' bog, den handler om, en hel bog handler om, at det er en myte. Så det fanger de ikke. De har ikke læst Norbert Elias, og de fanger slet ikke, at ingen sociolog, der forstår samfundet, nogensinde kan tale om individualisering. Det er simpelthen noget røv. Det er for vildt at komme ind. Jeg kan ikke snakke om det hele dagen. Men hvis I går ind og læser Norbert Elias, går ind og læser Foucault, går ind og læser ja, Karl Marx, ikke? Det er fuldstændig grotesk at snakke om individer i samfundet. Det findes ikke. Men det er bare et tegn, det er bare for at sige, at inden for den akademiske, og selv inden for sociologien, har man fuldstændig overfladisk forståelse af tingene. Og så er det altså ikke nemt. Finanskrisen var en fejl. Det er også den måde, som det blev rapporteret på, ikke? Lad mig bare kort repetere fra nogle af de artikler, jeg har skrevet. Der er en meget dygtig, hvad kan man sige, troværdig fyr, der hedder Bill Black, William Black. Han skrev en bog. Han er en tidligere regulator, finansrådet-agtigt, den der regulerer det amerikanske finanssystem. Der han arbejdede, han var sådan whistleblower og blev smidt ud. Men han har skrevet en bog, der hedder Den bedste måde at tømme en bank på, det er, eller at bankrøveri på, det er ved at eje den. Og Bill Black, han fortæller, at de havde noget, der hed Savings and Loans-krisen i, jeg tror det var i slutningen af 80'erne, starten af 80'erne måske, det er også 80'erne gang. Hvor de havde rigtig mange indberetninger, kriminelle indberetninger, altså en slags lille finanskrise, kriminalitet, okay? Og der nævner han, at de fik 30.000 kriminelle indberetninger, altså på folk, der havde lavet noget kriminelt. Så tog de bare de absolut værste, tog dem i retten. 1.000 styk, okay? De fik dømt 90%, den største white collar succes nogensinde. Altså hvor man går ind og tager fat i folk i jakkesæt og putter dem i fængsel og straffer dem. Har I hørt om det her før? Nej. Nej. Det er mærkeligt, det er ikke skrevet om, ikke? Fordi det der så sker i 2008-2009, da Obama kommer til, så lover han jo også, at han rydder op på vores fri dag. Citigroup, der var den værste, okay? Den værste op til finanskrisen. De sender mail til Obama, hvem de gerne vil have ind i Finansministeriet. Det styrer Citigroup, som der var den værste kriminalitetsmand. Nå, men det der skete i 2008, hvor Bill Black så siger, I kan finde ham på tæt, jeg skal lige, ja. Men han forklarer så, at der har vi en krise, der er 70 gange større end den i 80'erne. Okay, altså kriminaliteten er 70 gange større. Så vi skulle forvente, i stedet for 30.000 indberetninger, så skulle vi forvente 70 gange 30.000, altså 2,1 millioner kriminelle indberetninger. Vi skulle forvente i stedet for 1.000, anklaget og dømte næsten, så skulle vi regne med 70.000. Okay, hvor mange kriminelle indberetninger tror jeg, der kom? Ingen. Så korrupt er USA i dag. Hvorfor ikke? Altså, og alle de her lån, de er jo 2/3 af de lån, der blev overført fra USA til Europa, de var korrupte.
Okay, det er en del af grunden til, at vi skulle have alle vores banker købt ud. Hvorfor er det aldrig blevet rapporteret, det her? Det er sgu da det vigtigste. Det er den største finansforbrydelse nogensinde. Fuldstændig uden sammenligning. Vi har aldrig læst om det i avisen. Ja. Dovne Grækenland. Jeg tror bare, jeg vil anbefale, at I går ind og læser en artikel der på Arbejderen fra, jeg tror det var marts eller februar, hvor jeg viser, at alt, hvad jeg har hørt om Grækenland i medierne, det er simpelthen løgn. Alt. Det, som der, for at sige det meget kort, det der skete, det var, europæiske banker, franske, engelske, tyske store banker, de havde rigtig mange dårlige lån i Grækenland, altså lån penge til græske banker, private banker. For at de skulle tabe de her penge, hvad gør man så? Så går Merkel og Sarkozy og IMF ind og siger til grækerne, den græske regering, at vi vil godt give jer lån til de her for at, vi siger lige højt, men det er for at redde jeres egne banker ud. Okay? Så for at redde tyske, engelske og franske, og især, men selvfølgelig også alle mulige andre, vanvittige, risikable lån ud, så tvinger Merkel og Sarkozy de andre, de tvinger grækerne til at modtage lån. Hvad sker der med de her lån? 95% af de lån, der blev givet til Grækenland, okay, de gik ind til Grækenland, og så direkte tilbage til Frankrig og Tyskland og England. Men hvem kommer til at hæfte for de her lån? Det er Grækenland. Så nationaliserer man dem. Man tvang dem til at nationalisere. Så hvor det var de rige, der havde fusket, så tvinger man den græske befolkning til at tage dem, og så tager man for deres pensioner. Og på det tidspunkt, der havde de, jeg tror, det var 25% arbejdsløshed. Det var fuldstændig vanvittigt. De har jo 60% nu, de unge, ikke? Det er jo, altså, det er langt, langt værre end depression i 30'erne. Men der går man så ind og tvinger dem til reformer, ikke også? Der, altså, hvad de ikke kan finde på at sige med de der reformer, ikke? Altså, det er jo, de tvang små græske pensioner på måske 3.000 om måneden, okay? Og de her pensioner ved gamle mennesker, de blev brugt til også at hjælpe med at brødføde deres børn, der ikke har noget arbejde. Dem går mere og tvinger til måske at betale 25% for at betale det her ud. Og det, hvad har man hørt? Altså, det er sandheden, det her. Det er tyske, det er uafhængige analytiker. I kan finde alle linksene på min side. Der er selvfølgelig, der er folk i Grækenland eller uden for Grækenland, der arbejder for hele gælden, vurderet som ulovligt. Det arbejder man på, og det er, ja. Ja. Men en kommentar, økonomisk kommentar og spørgsmål faktisk, det er jo, at det er jo rædselsfuldt, det du fortæller der. Men derudover er noget, der næsten er endnu mere rædselsfuldt. Det er det der derivatøkonomi, som måske er gange 100 i forhold til det, vi almindeligvis omtaler som økonomi i Vesten. At der er den der spekulation, altså hvor computerne, altså du ved det garanteret, det også, altså hvor den er gange 100, eller hvis det er nok, det ved jeg ikke engang. Men som frivilligheden også på et tidspunkt siger, også, det er jo, at det ikke er et spørgsmål om, det er et spørgsmål om, hvornår. Det hele det simpelthen vælter. Hvad storm skal der i? Du skal læse den her, så kan du sove roligt. Okay. Så ring til Mors, og ring til jeg snakker med ham. Fordi han har forstået bedre end nogen anden menneske i verden, hvordan penge de fungerer. Ja. Og han vil kunne forklare, at det ikke er farligt, det her, hvis man håndterer det på den rigtige måde. Men det er værd. Men det er med, der er så mange penge, der... Jamen selvfølgelig er det farligt, men regeringer kan gå ind og redde tingene. Okay. Det er det, der er hans pointe. Okay. Og hvad hedder det? På et tidspunkt der stillede han op amerikansk valg, og han sagde, at hvis der er nogen, der kunne modbevise ham, så vil han personligt nedbringe den amerikanske gæld med 200 millioner dollars. Han har vist tabt lidt penge siden, men han er stadigvæk relativt rig, og han er ekstremt sympatisk. Jeg rejste med ham 4 dage her i Danmark, og vi var på Københavns Universitet, Aalborg og Aarhus. Sindssygt inspirerende. Altså Bordeaux og så Mosler for mig, det er virkelig stort. Og han er sådan en rigtig rig finansmand, og det er jo sjovt, at han er så ekstremt progressiv. Og ham vil jeg også snakke om i news, det skal være. Det skal vi så ikke. Så, men medierne, de hylder jo Tyskland i EU, okay? Eller hvad? Er det ikke rigtigt? Man siger, uha. Det er rigtig godt. Og hvad gør tyskerne? Hvad har de gjort? De har i 20 år mindst trykket de tyske lønninger, så de er fuldstændig pisset. De har jo så mange arbejdende fattige dernede, ligesom man har i USA, der ikke kan overleve på den løn, de får. Hvad var det? Var det et par millioner, der var nede på 33 kroner i timen, eller hvad var det? Det er sådan nogle tal, vi snakker om.
prøv at tænke at have en familie, så får 33 kroner i timen. De har også en regel om, at børn skal forsørge deres forældre. Ja, ja, men det er sådan, at nu kører længere tilbage. Mm. Ja, men, men det der sker ved, at tyskerne de presser deres egen lønninger, det er jo, at tyskernes arbejde, de har jo ikke råd til at købe ting. Og det vil sige, at de kan ikke købe ting fra Portugal eller Spanien eller Italien. Så det vil sige, at den her, hvor de presser tyskerne, det er altså med til at presse resten af Europa. Og nu er tyskerne jo et lokomotiv, som man siger, men, og derfor tiltrækker det penge helt vildt. Og jeg så en opgørelse i 2015 af en fransk økonom, der sagde, at selv med de penge, som tyskerne havde givet til lån og til hjælp osv., så havde de et netto overskud på 100 milliarder euro, tyskerne, bare på hver euro. Og bare lige for at gøre det her færdigt med euroen. Det, der sker, når man har en fælles mønt, og det kan jeg også læse om i den her bog, det, der sker, når man har en fælles mønt, så bliver det et nulsumsspil. Altså, når tyskerne de får overskud på deres betalingsbalance, okay, så er der nogle andre, der har et underskud. Og jo bedre det går for tyskerne, jo værre går det altså for nogle andre i Europa. Det er et nulsumsspil. Og derfor, hvis man skal have eurozonen til at fungere, så er man nødt til at lave nogle ordninger, hvor tyskerne enten simpelthen sender penge tilbage, til for eksempel Grækenland eller til Spanien, for at de også har noget at købe med euro, for de har ikke deres egen valuta. Eller så er man nødt til at opløse den. Det er det eneste der. Men alligevel bliver ved med at snakke om, at tyskerne er så dygtige. Se hvor godt det går. Men det går da helvede til, for de kvæler Sydeuropa. Den logik, den er enkel. Men hvor fanden har man sagt, hvor man set det henne? Yes. Jamen, jeg tror godt, hvis I lige må komme med. Ja, endelig. Hun vidste det jo godt mærkeligt. Fordi hun har et berømt citat, hvor hun simpelthen siger, nu sænker vi simpelthen produktionsomkostningerne i Tyskland, og så kan vi se, om Sydeuropa kan følge med. Og det vil jo sige, at hun er fuldstændig klar over, hvad hun er, hun gør. Hun sænker jo skatterne på arbejde og sådan noget i Tyskland betragteligt. Og når hun gør det, så ved hun godt, at så trykker hun de tyske lønninger, og med den produktivitet, de har, så vidste hun godt, at så ville Sydeuropa falde ud. Ja. Så det vidste hun udmærket. Ja. Og det er også der, altså hvis folk forstod, hvad Schäuble og Merkel de gør, yeah. Altså, så vil de jo have lyst til at hænge dem. Altså. Det er så grotesk, det de gør, både mod den tyske befolkning, men også imod Europa. Mm. Ja, du vidste det godt. Ja. Du vidste det godt. Ja. De er fuldstændig på åbne øjne i det. Ja. Det er det, der egentlig overrasker. Sidste eksempel her, de her lidt korte, hvor jeg bare snakker, det er Macron i Frankrig. Var der nogen af jer, der så, da han blev valgt her, hvordan de danske medier de dækkede ham? Var der noget, I sådan synes, der var mærkeligt, eller hvordan? Jeg så i hvert fald på Deadline, der var en ung kvinde fra statskundskab et eller andet sted i Danmark, der var inde og forklare, at Macron, han var jo helt klart anti-etablissement, for han hørte ikke til nogen af de her steder. Og nu så jeg så også lige Rune Lykkeberg. Man kan altid regne med, at han er helt gal på den. Og det. Jeg har aldrig nogensinde set ham sige noget fornuftigt. Jeg er så sur på ham, jeg er så uenig med ham, det kommer ikke op. Jeg har faktisk overvejet at skrive en bog, der skal hedde, alle har kraft, det er ikke ret roligt. Men han skrev jo så om det her med Kroen. Og det sjove det var, jeg så lige, bare lige kommet, jeg kan lige måde altid finde nogle sjove ting i de der artikler, men de er jo kraftigt ikke ret kloge. Men der skriver han, der citerer han Jürgen Habermas for, at folk, som der vil skøjte hen over modsætninger i deres retorik, de er farlige. Okay? Vi så det jo i bedsten af... Hvor ser du sådan ud? Jeg lytter bare. Okay. Vi så det jo især med Blair, ikke? Hans tredje vej. Det var jo også en tredje vej. Ikke? Der var ikke nogen vi skulle væk fra modsætningerne. Ikke? Altså det var jo helt nyt. Klassemodsætningen lige væk. Det er så helt historien slut og så videre. Ikke? Og det er sociologisk set, og det er forbandet slut. Det kommer aldrig væk. Men det der var det sjove med Rune Lykkebergs omtale, det var først, så siger han i den ene sætning, Habermas, han siger, at vi skal passe på folk, der siger, at modsætningerne de ikke findes. Og så siger Rune Lykkeberg selv i næste sætning, men vi skal jo heller ikke stå fast på gamle forældede opfattelser af modsætninger, og så skøjler han lige henover. Så han fanger simpelthen ikke, at han faktisk siger selv, at jeg er pisse farlig her. Nå, han har også fået et godt job. Ja, det, og den der, han fik det, så tænkte jeg, nu det i hvert fald, der kommer aldrig til at skrive på en funktion. Det er helt, også fordi jeg jævnligt siger et eller andet på de sociale medier, så jeg tror, ja.